i Australien. Vi har lige fået... Vi har lige hørt nogle rygter om, at der skulle være nogle krokodiller her i området, så vi prøver lige at gå herop og kigger. Prøv at komme med. Vi skal lige være lidt stille, fordi der kan også godt være nogle andre dyr her i området. Hej. Ej, det er faktisk et heldigt fund, det her. Det her er kængurulort. Så der er sådan... Prøv at se. Jeg skal lige være lidt stille, fordi vi kan godt finde på at løbe væk, hvis vi larmer for meget. Der er omkring 69 forskellige arter af kænguruer spredt ud over hele Australien. Kænguruen, det er et pungdyr, og de er meget kendt for deres lange bagben, som de bruger til at hoppe med, hvor de kan hoppe pænt langt. Og deres forben bruger de til at støtte, når de skal ned og spise græs, som er det, de spiser mest af. De bruger også deres poter, eller deres forben og deres lange bagben til at kæmpe med. De er også kendt for deres meget lange hale, som de bruger til at balancere med. Og som man ser i tegnefilmene, så er det tit, at det er kænguruen, der er bokseren. Og det er faktisk rimelig godt ramt, fordi at når kænguruer de slår sig, så bruger de forpoterne til at skubbe hinanden, og de banker hinanden. Og så når de bruger bagbenene, så læner de hele kroppen tilbage, og så læner de sig kun på halen, og så sparker de med begge ben. Nå, ups. Men lad os se at komme videre. Det var rigtig fedt at se kænguruerne, men nu skal vi virkelig videre, fordi vi vil gerne nå at se den her krokodille i dagslys, så vi skal komme videre. Kom med. Lige heroppe i det her træ, det eukalyptustræ, der sidder der en koala. Koalerne, de findes kun her i Australien. Det er også et pungdyr, ligesom kænguruen. De spiser udelukkende eukalyptusblade. De sover cirka 18-20 timer om dagen, fordi at det er så de bruger så meget energi på at fordøje de her eukalyptusblade. Og faktisk så er der en forvirring ved koala, fordi at en koala, det er et pungdyr og ikke en bjørn. Også selvom at der er mange, der kalder det en koala-bjørn. Faktisk er den mere relateret til kænguruen og wombatten, end den er til en bjørn. Så ja, men det var rigtig fedt at se den, så nu prøver vi at gå videre på at komme med. Vi har lige fundet en tasmansk djævel, og det er faktisk ret fantastisk, siden at den kun findes på Tasmanien. Normalt så boede den i hele Australien, men lige nu der findes den kun på Tasmanien. Den har dens navn, fordi den er fra Tasmanien, men også fordi at den lyder lidt som en djævel. Den kommer ud i tusmørket og jager på det tidspunkt, og den lyder nogenlunde sådan. Det var ikke særlig tæt på, men nogenlunde. Den lyder ligesom en djævel, der skriger. Den kæber er det, der er stærkest på den. Den er på størrelse med en stor kat. Den kan huse knogler. Det er da set, at den har givet metalkabler over, så den har nogle rimelig gode kæber. Men vi skal videre, fordi vi skal få ned den her krokodille, så vi må komme tilbage til den tasmanske djævel en anden gang. Kom med! Jamen. Det har været rigtig fedt at se alle de her australske dyr.
Men nu skal vi virkelig videre, fordi vi skal have fundet den her krokodille. Så prøv at komme med, fordi vi har lige hørt, at der skulle være nogen i den sø, vi er ved lige nu. Så hvis vi prøver at komme herned, vi skal være stille, fordi vi skal ikke, det er faktisk ret farligt at være her. Jeg går lige herned. Det skal man ikke gøre derhjemme. Gør ikke det her derhjemme. Og heller ikke, hvis du kommer til Australien. Lad være med at gøre det her. Okay. Nu sidder vi bare lige her og venter indtil, at der kommer nogle biler. Prøv lige at se. Prøv lige at kigge, om jeg kan finde nogle. De er ret svære at se, fordi at de er designet over flere millioner år til at gøre sådan, at man kan ikke se dem ved vandet. De laver ikke rynker i vandet. De kan helt nemt snige sig ind på deres bytte, før byttet ser det. Nej, se, der er en der. Vi skal lige bakke lidt tilbage, fordi de er ret farlige. Den vi kan se her, det er en saltvandskrokodille. Der er 2 forskellige slags krokodiller her i Australien. Der er saltvandskrokodillen, og så er der ferskvandskrokodillen. Ferskvandskrokodillen, den lever kun i ferskvand, hvor mest i det tropiske område i Australien. Så hele toppen af Australien kan du møde ferskvandskrokodiller. De er ikke kendt for at være farlige over for mennesker, men de angriber, hvis du provokerer dem. De bliver ikke særlig store. De bliver mellem... Hannen kan blive 3 meter lang, og hunden er normalt 2 meter lang. De er kendt for deres lange snude. Ja, og så er de bare meget mindre end en saltvandskrokodille. En saltvandskrokodille, den lever både i saltvand og i ferskvand, og også i det tropiske bælte her i Australien. De er ret farlige over for mennesker. Hunnerne kan blive op til 4 meter lang, og nogle hanner er set helt op til 7 meter lang, og vejer over 1 ton. Så det er nogle ordentlige krabater. Den vi ser her, det er en han, og det kan du se, fordi den er meget stor. Vi skal prøve at holde os lidt langt væk og prøve at holde øje med den, fordi den kan godt komme tæt på. Saltvandskrokodillen kan man kende på den store, tykke næb. Dens snude er meget tyk og robust, hvor ferskvandskrokodillen har et langt, tyndt hoved. Men det var rigtig fedt, men nu fandt vi den. Det er Australiens farligste rovdyr og største.